Er I klar? Så kører vi. Det gør vi. Du skulle ned og besøge. Du skal gøre det. Så derfor kørte du et bus i 3 timer. Hestemand. Men hestemand, du havde glemt at fortælle til din mor. Og hestemand, hun ringede til mig. Hestemand. Der var en gang, hvor du skulle til Bjergby. Hestemand. Hestemand. Du skulle til fest. Og din far ringede. Han var galt skaldet. Du skulle hjem til din mor og din far. Men din far han gad ikke kende dig. Så du bliver nødt til at gå. Så meget med, for du var bange for, at jeg ville stille pigerne. Her, så, mand, med mig, med ved, mand. Hestemand, du står klokken 3. Og efter middag, hestemand. Så hvis man ringer til dig for at få en aftale med dig, så er det bedst at ringe klokken 5. Og hestemand, nu er du også begyndt at styrketræning og løbe lidt en gang imellem. Hestemand. Det var bare så en kæmpe. Og det er det vigtigste. Så ved du, at vi alle sammen elsker dig.